Nej, det er for børn. Hej alle sammen. Mig og Rasmus, vi har modtaget 2 pakker. En stor og en lille fra Kina, fra Deluxe Screen. Og der kommer link i beskrivelsen af alle tingene. Så jeg skal starte med den lille her til $3. Og det skulle gerne være lighter eller sådan. Der var sådan en her. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det står nede i beskrivelsen. Og vi har selvfølgelig snydt og proppet noget lightergas i forvejen. Det er sådan noget. Så. Yes, skal vi lige prøve at slukke noget lys? Bare lidt af det. Bare sådan prøve at slukke lyset. Nice. Yes. Yes. Jamen det var den første pakke. Så går vi til den næste. Den store pakke. Den store. Der er 3 lighter i. Og jeg Det er inklusiv min julegave. Ja. Ja, det skal siges, at der er ikke lighter, der er ikke gas i fra starten af. Det er noget, jeg har proppet i. Yes, vi starter bare. Ja. Der er sådan 2 her har jeg. Det er butane lighter, tror jeg, det er sådan noget, man kan. Butane, whatever. Jeg kan også sætte den til at køre selv. Jeg prøver at tænde lyset igen. Yes. Så kan man også sætte den til at køre automatisk. Yes, og den koster... Nu skal jeg lige se her. Den koster... Okay, 6,40 for 2. Så omkring 3. For sådan en her. Yes. Men der kommer også link. Så. Lad os se de andre. Yes. Og så sådan en til. Det bliver nok min, den nye her. Ja. Yeah. Og jeg tror, der er sådan en holder til. Den skal vende omvendt. Ja, okay. Sådan. Skal den så stå ned for jorden. Okay. Yes, og så har vi den sidste. Som er en lighter. Jeg ved ikke hvad for en. Så. Det er sådan en her. Det er sådan en, hvor man har den her, så kan man trykke på den der først. Og så åbner den. Og så kan man. Så børnesikring. Inklusiv lillesøsters sikring. Yes. Skal vi lige prøve over. Sluk lyset. Den fine lille en. Hvor zoom? Nej, fokuser. Yes. Jamen, den er jo fin. Så i alt i dollar, der er det kostet, shit, det kan jeg jo ikke se der. Det er 6, 7, 8, 9. Jeg har købt for 56 kroner eller sådan noget her i alt. Så det er rimelig billigt for så mange lighter her. Altså 4 lighter. Og jeg har faktisk ikke modtaget alle endnu. Der er flere endnu. Jeg tror jeg har købt en mere endnu. Så 5 lighter for 59 kroner. Det er okay. Så jeg tjekker lige Deluxe Screen ud. De har en masse fede tilbud og $2 gadgets og sådan noget. Yes, men vi ses.